ting. Jeg har hørt, at piger de er vilde med mænd i uniform. Men Elisabeth, hun er en stille og rolig fyr. Hun vil også gerne have en stille og rolig fyr, og det får hun ikke her. Han er nemlig en rigtig rocker, og han spiller i et band, der hedder noget så romantisk som Chainsaw Fisting. Dame nummer 5. Det er en rigtig kontrolfreak. Prøv at her. I ansigtet. 2 om i brystvorterne. Den sidste synes jeg ikke, vi skal komme nærmere ind på, men det kan Elisabeth jo selv finde ud af, hvis hun... Elisabeth, hvad er det normalt for nogle fyre, som du tænder på? Jamen, de skal være høje, end mig, og så mørkhårede og veltrænede, og så skal de bare kunne bære en ud af en brændende bygning. Men Elisabeth, når du så er i et parforhold og har fundet ham der kan bære dig ud af en brændende bygning, er du så meget genert? Nej. Okay. Jeg ved, du har et spørgsmål klar til din sexspejler om på den anden side. Hvad er det? Jamen, hvad er det vildeste, du nogensinde har gjort? På med headsetet? Ja. Og så lad os høre David, hvad er det vildeste, du nogensinde har gjort? Vi hopper bare direkte til date nummer 1. Hvad er det vildeste, du nogensinde har gjort? Jeg besluttede mig for at tage på en hold og rundrejse i Central- og Sydamerika. Trainingsture i Colombia og Videre rundrejse til Galapagosøerne. og drikke med ananas. Og skildpadder og alt muligt andet godt. Og det er noget, der følger mig ind i. Og det var bare sådan. Date nummer 2, hvad er det vildeste, du har gjort? Så det var sådan en gammel chef. Og jeg troede bare støvsugen fra rengøringen. Så var det, jeg havde en veninde med ude at køre. Vi kom til at køre lidt forkert og havne ude på et meget flot område. Og i det jeg så bakker, mens jeg netop forskyder et andet objekt. Der står bilen lige pludselig 5 grader på siden. En utrolig dårlig ting i Danmark, men vi kun kan få med den masser af smart. Elisabeth, det var i hvert fald 5 forskellige ting. Nu skal du til at være sådan en af dem. Du kan ikke tage alle sammen med på det. Nummer 2. Det der med at det er mig. Jeg tror ikke lige, det kommer til at fungere. Ja.